regnfan. Og den er, hvad hedder her, tarmparasitter. Ormedrivende. Og man kan putte den i badevandet, og man kan holde, ved lugten kan man holde insekter væk. Prikbladet perikon, jamen det er, kan man lave te af, nerveberoligende perikon. Og lige ved siden af perikonen, der står så almindelig hanekro. Med de der bladstilling. Nå, nu begynder det at regne. Vi kan lige gå en tur her langs vores vej. Klokkeblomst perikon røllike. Er det blåhat, vi har der? Flot regnfang, der er sprunget ud. Jamen her har vi faktisk en dueskabiose. Dueskabiose. Med de der blade. Der har vi bladene. Jamen, de bøger jeg klare mig med her, det er Flora i farver fra Politikken og Kommers lækkeleksikon. Den er de fra 62. Man kan selvfølgelig også gå ind på nettet, men det er jo ikke så let at slippe computeren med herop, og det er da ikke nødvendigt. Kamille. Har vi her vellukkende kamille. Jeg drikker selv kamillete hver morgen sammen med grøn te. Ja, det er Nellebjerg, vi befinder os på, og dernede, der er Karlsmosen. Karlsmosen med røralger for tiden. Og hvis nu vil vi bevæge os en lille kilometer mod nord her i forhold til Karlsmosen, så er der en hel masse biler. Der er 1000 biler. Det er nogen, der er inde på Egeskov Slot. Flot, flot. Jamen, så er vi kommet til krybende potentilt. Det er jo en smørblomst, og de har så sådan nogle lange udløber her. Jeg er så stolt af, at vi har agertidsel, for det er bevis på, at man ikke sprøjter. Det er noget af det letteste at udrydde ved sprøjtning. Men hvis ikke man har sprøjtning, så er det besværligt. Jeg kan huske min gamle bedstefar. Hvis han så en tidsel, så lagde han på sine knæ og tog sin lommekniv frem og skar den op, for den skulle simpelthen væk, så den ikke, spreder frø, hvis man skal dyrke korn eller sådan noget. Men i en græsmark med vedvarende afgræsning, der gør det ikke noget. Der er kun fordel. Den giver læ, og den henter mineraler op langt nedefra, op til græsset med sin dybe pælerod. Agerpadderok. Jamen, overforkalkning, hæmorider. Og i husholden anvendes til polering af tin. Der er en lille koloni her af padderok. Padderok, som er en rigtig gammeldags plantetype fra kultiden. Her hygger den sig sammen med nogle kamille. Og en tissel. Og en brændenælde.